fra Skive. Ja, og det er mig. Og i dag vil jeg vise jer, hvordan vi kan spare lidt penge. Men på hvad? Jamen det er fordi, jeg har så sådan nogle lysdragter over på Guldborgs kanal. Og hvor de dansede rundt i, det så faktisk rigtig godt ud og flot. Rigtig flot, især. De havde i hvert fald en fest, tror jeg. Men så tænkte jeg, kan jeg lave sådan en? Så nu gør jeg et forsøg. Følg med i filmen. Kommer du? Nå, vi skal bruge en saks. Vi skal bruge limestifter til limpistolen. Gaffatape. Og så skal vi bruge de her forskellige lys, som jeg har bestilt på Amazon. Der er sådan tre intervaller på den. Der er sådan en, de lyser. Eller hvis man trykker en, så blinker de stille og roligt. Og trykker man tredje gang, så blinker de sådan rimelig hissigt. Nå, vi skal have et par sort bukser. Jeg har taget nogle rigtig gamle bukser. Og så skal vi have sådan en varm trøje med en hætte på. En hoodie. Og så skal der faktisk sådan noget plastikrør her. Det er sådan noget, man bruger til akvarier. Til luftpumper. Så det er ikke så dyrt. Og det man så skal lige gøre, det er, at man klipper alle de her plastikrør ud i sådan nogle små stykker på små 2-3 cm. Og der skal bruges, jeg ved det ikke, mange, rigtig mange. Jeg ved ikke, jeg klipper bare, fordi jeg tænker, at jeg skal bruge en god håndfuld. Og jeg finder straks ud af, når vi engang kommer til den senere i filmen, jeg fik slet ikke klippet nok. Nå, man tager noget varmt lim og putter på trøjen, og så sætter man altså på. Når man nu skal lave cirklen heroppe over hovedet, så er det vigtigt, at man lige tager det sådan med rimelig tæt afstand, så man får en ordentlig cirkel. Når man kommer ned og skal lave lige stykker, så pludselig man ikke at lave dem så tæt. Der kan man godt lige tage lidt mere afstand imellem. Og så husk at passe på fingrene, for det er varmt lim, så man kan godt brænde nænderne. Og tro mig, jeg har også brændt mine fingre. Yes. Så fik jeg ned på begge sider af lynåsen. Så skal vi... vi har lavet sådan et hjerte herovre, som jeg kan tænde og slukke. Så er jeg lige ved at prøve at se, om jeg kan forme det først, for at se, om det bliver okay. Og så giver jeg det ellers varmt lim. Det var det bedste, jeg lige kunne lave. Sådan der. Og så skal vi lige have de sidste lim på deroppe i hjertet. Og så går vi ellers i gang med armen. Jeg laver sådan to striber ud til armene. En, hvor lyset kan rende ud, og så ikke komme tilbage igen. Det skal vi selvfølgelig også lige gøre ved den anden arm. Og det ser lejende let ud. Tro mig, det tager lidt tid med det varme lim. Og så alle de der tråde, I kan se fra det varme lim, det gør faktisk ikke rigtig noget. Fordi når du skal bruge dragten her, så skal der være mørkt. Men bukserne skal også laves. Stadigvæk varm lim på, og så spare lige rørene på. Jeg har forestillet mig, at der skal være sådan to stemmer ned, ligesom om, at man kan se, at det er tær nede for neden. Jeg ved ikke, om det lykkes, men det finder vi ud af, når vi ser dragten i lys med lys på lige om lidt. Men det er ellers bare lim. Der ryger altså nogle bøtter lim til det her. Og så er det simpelthen bare lige at trække den her snor ind, hvor lyset er inde i. Ned om snoren der. Og tag det stille og roligt. Det er ligesom at sy. Bare lige ind i røret, træk igennem, ind i røret og træk igennem. Og det bliver man simpelthen bare ved med, indtil man er hele vejen igennem. Og så den her, det passer lige med, at jeg kan nå ned og op to gange, altså ned til rundt, og så kan det passe med, at batterien allerede lige kan være nede i lommen. Så fik jeg sat det hele på her. Så skal jeg lige have trukket en ny farve til armen. Den lader jeg lige gå på bagsiden af hætten, og så over til farm til arm og så rundt. Og så gemmer jeg faktisk batteriet også ned i den samme lomme dernede. Og så skal vi mangler lige at sætte den orange farve i her nede ved bukserne. Og det er simpelthen næsten ligesom at sy. Her der kan man se, hvordan jeg gemmer batterikassen deroppe i lommen. Der er lige sådan en glemme på, man kan ikke se det. Og her har det en hjerte. Lad os se, hvordan det bliver. Og hvad synes I om den dragt, jeg har lavet? Giv den en like, husk at subscribe og tænd juleklokken. Og I har ikke set dragten endnu. Nå, 2 sekunder.
den var ikke så ringe endda. Men det tager lidt tid at lave. Men man kan selv bestemme sin façon. Hvis man er lidt mere kreativ, kan man jo lave en regnbue. Man kan lave en smiley, et større hjerte, måske lidt pænere hjerte. Men det er kun fantasien, der sætter grænser. Så jeg håber, det har skabt en inspiration, hvad man kan lave. Men hvis ikke, så skriv ned i kommentaret, hvad jeg så skal lave. Fordi jeg kan næsten lave alt. Og så husk at like, og subscribe og tænd på juleklokken. Den der ding ding ding. Og så ses vi næste gang. Tak fordi I så med. I er for gode. Julemanden fra Skive.